Godmorgen, velkommen til. I dag der står jeg ude på toilettet igen, fordi det her der er bedst lys om morgenen. Fordi det er pisse mørkt udenfor. Lige om lidt, der skal jeg i skole, så bliver jeg hentet af Jakob, som så kører os i skole. Så det bliver lækkert. Det er altid dejligt, når man kan få lidt mere tid om morgenen. Det bliver lidt anderledes i dag, fordi at jeg har fået sådan en her ting i julegave, som gør, at jeg kan sætte GoPro på hovedet. Så det skal jeg lige lege lidt med. Det er primært, at jeg lige prøver at tage den her hovedting på, og så vil jeg lave et eller andet gymnasiehopsat-ting, som så kommer til at se mega griner nu. Prøv lige at tage det på. Nu? Ja. Vildt det der, mand. Hvad så? Goddag, Skipper. Du er live nu på YouTube. Det er meget fedt. Det er du godt klar over. Hvad? Er du godt klar over, ikke? Det er nok været en yderste sensation. Du har så lige primt og lavet nogle tricks. Hvad hedder det? YouTube? Du kan lige give dig et skud. Vil du ikke begynde igen, eller hvad? Jo, måske. Mathias Primel. Uden H. Amen. Det er som altid. Øj! Har du fulgt med? Ja. Jeg vil se min julefjender. Jeg ser min julefjender. Ja. Og efterskolen. Ja. Ja, der var det bare, at vi skulle ringe. Var det ikke sjovt? Så har vi fået fri fra skole, og lige nu der venter vi på Katrine, som skal køre os hjem igen. Ellers tager du bare bilen, Jacob. Kan du ikke næsten lige så godt gøre det? Nu skal du lige bestå først. Men det er rigtigt, jeg tror på det. Om 10 dage, så kan ham her maestro. Jeg kan køre til skole. Slap af, hey, Bobby. Vi er fucking fede. Hej, hej. Har du haft en god dag? Ja. Yeah. Hvad har du lavet? Nah. Så er jeg kommet hjem igen, og det er da egentlig rimelig dejligt. Okay, da jeg kom hjem fra skole, der lærer jeg med mine ting. Og så faldt jeg i søvn. Fuck, jeg troede det var ham, jeg snakkede det. Og så kom Jacob ind ad døren, og nu er klokken 19:20. Så jeg sådan cirka har sovet 4 timer. Okay, vi er på vej ned til Mathias for at hente ham. Fordi at han kan ikke gå selv. Sjov folk. Og så når vi har hentet ham og sådan noget, så tager vi hjem til mig bagefter. Ligesom vi plejer at gøre om torsdagen. Fordi det er sådan en, det er lige dagen, hvor vi samles og så lige evaluerer, hvad vi har lavet igennem hele ugen. Det synes vi er en ret god idé. Og det er bedst, det er det. Jo, vi er på vej, for vi er lige går ned under broen. Så vi er lige på vej nu her. Du tabte dine handskjakker. Ja, hvad så? Det er bare sådan en hue af, så det er. Har du haft en god dag, Jermand? Nej. Hvorfor? Nej, skole. Men det er hvad med ikke for kloge ham der? Jeg tror, vi er nået til en afslutning her. Mange tak, fordi I så med. Jeg ved godt, der ikke har været så meget aktivitet på min YouTube herinde for det sidste stykke tid. Men det er fordi, at jeg har haft ferie, og jeg har hygget mig med min familie i julen og været på Sjælland nytårsaften. Så jeg har haft en masse ting at skulle se til, og nu er jeg begyndt i skole igen. Så det gør det heller ikke ligefrem meget bedre. Der sker snart nogle spændende ting inden for det her med YouTube-netværk i Danmark. Måske har nogen af jer set, at jeg har medvirket i en video på Splay. Og hvis I ikke har set det, så kan I gå ind og se, den hedder nytårsvideo, nytårsspecial med Splay. Og der skulle gerne snart ske noget spændende inden for det. Så
husk at følge med. I kan altid følge mig på Instagram, Twitter og Facebook. Og så kan I følge med på min hjemmeside, fordi der sker forhåbentligvis også snart nogle spændende ting. Jeg vil ombygge den lige nu, sådan at det kommer et helt nyt design. Og hvis at I kunne være interesseret, så kan I bruge en rabatkode på 20% inde på hjemmesiden. Og så kan I så spare nogle penge ved, at når I bestiller hos mig. Men mange tak fordi I så med. Kan I hygge jer? Hej hej.